Teletranit rapporterer. Bedragoner nærmer sig fra det sydvestlige område. Autobotter, ændre form, afsted! Rumble, Laserbeak, hvidled autobotterne. Jeg tager dig næste gang, kyllingehjerne. Mine advarselsdioder pulserer. Bedrogenfly. Se op, Ratchet. Tak, Prime. Hvad nu med Rumble? Bye bye, baby. Det her øjeblik har jeg ventet på. Nu Starscream. Fantastisk. Min usynlighed er perfekt til denne operation. Autobotterne kan ikke forsvare sig mod bedragoner, som ikke findes. Autobotternes opladningskammer. Giv mig personlighedsforstyrreren nu. Sådan. Lad os se at komme ud, før usynligheden ophører. I morgen, når autobotterne skal oplade ny energi, vil de opleve en forvandling, de ikke havde regnet med. De er faldet temmelig langt nu. Hvornår man de rammer bunden? Vi rammer hellere dig, tossehoved. Bedragoner, afslut angrebet. Missionen er fuldført. Hey, kom tilbage. Vi er ikke færdige med den skovtur. Et rigtigt lynangreb. Ikke Megatrons stil. Måske forsvarede vi os så hurtigt, at han ikke opnåede det, han ville. Måske. Men Megatron har altid en mening med galskaben. Og hvad det end var denne gang, kan I være sikre på, at det ikke er noget godt for os. Intet overgår en god gang energi og lidt frisk vold i boldene. Alle til opladningskammeret. Vi har en stor dag foran os. Alarm, alarm. Raketaffyring forberedes på Harding Rumcenter. Ny solenergi-genererende satellit ombord, konstrueret for at tilføre verden ubegrænsede energiressourcer. Autobotter, bedrogenerne vil gøre alt for at få fat i den satellit. Vi må ud til affyringsrampen og passe på, beskytte og forsvare. Og forsvare. Jeg føler mig mærkeligt tilpas. Alarm. Uidentificeret djævelskab infiltrerer nu Autobot-hovedkvarteret. Godt, Teletranit. Personlighedsforstyrreren, som jeg placerede i opladningskammeret, forvandler nu dine sentimentale autobotter til min slags maskiner. Autobotter er ædle. Din plan vil aldrig lykkes. Så det tror du ikke? Autobotter, adlyd min første ordre. Bring den computer til tavshed. Optimus Prime. Nej, lad være. Udmærket. Du bliver skyld i flere ødelæggelser, end denne elendige planet nogensinde har set. Adlyd mine ordre. Du Spike! Jeg vil gerne høre, hvad Sparkplug har gjort med mit lydsystem. Det bliver sikkert vildt og voldsomt. Se op her! Hey, hvad laver du, Jazz?
Undskyld, Bumblebee. Se dig omkring. Et perfekt sted at afprøve mine nye højtalere. Ja, perfekt sted til den slags støjforstærkere. Ingen naboer, som kan gøre vrøvl. Ja, jeg har glemt ørepropperne, så jeg smutter. Hey, så længe. Farvel så længe, Bumblebee. Kan du ikke spille noget blidt? Hey, Butter! Hvor er I alle sammen? Optimus Prime? Ratchet? Hallo? Bumblebee. Du ser træt ud. Måske vil du lade lidt op? Hey, hvad er der sket med Teletran 1? Glem det. Du må lades lidt op med det samme. Nej, vent! Jeg holder det ikke ud længere. Heller ikke jeg, selvom jeg godt kan lide musikken. Rigtig rock and roll. Ja, jeg kalder det uvejr. Måske skulle jeg slå ørerne ind. Slip mig, Blue Streak. Hvad er der med dig? Hey, Blue Streak. Hvad sker der, mand? Forsigtig. Nogen kan blive ramt. Ja, netop hvad jeg ville. Hvad er der galt med Blue Streak? Han prøver jo at skyde Jazz. Hey, man. Jeg ved godt og ondt, men jeg vil have fået nok. Jeg tror, du ramte hans energireserver. Ja, han bliver liggende lidt. Bumblebee, hvad sker der her? Ja, det spørger jeg om. Nu får vi straks svaret. Autobot-personlighed ændret på grund af personlighedsforstyrrer. Placeret i opladningskammeret af Megatron. Megatron! Han har fået Blue Strike til at blive ond. Hør nu her. Hvor mange af de andre autobotter blev forstyrret af den der personlighedsmekanisme? Dem alle sammen. Stop! Pas på! Der er ingen, der styrer de der lastbiler. Hvis vi ikke hurtigt finder noget, der kan modvirke de der personlighedsforstyrrere, så bliver alle autobotter... Herefter, Optimus Prime leder i øjeblikket et angreb mod Air Force-basen. Ikke Optimus Prime. Vi må derud. Jamen, vi kan da ikke slås mod Prime og alle vores venner. Jazz, vi må gøre noget hurtigt. Jeg tager med Bumblebee. Så lad os få brændt noget gummi af. Vent! Jeg kommer! Hej! Kom tilbage! Vi har ordre fra Megatron. Vi skal have fat på planerne over solenergisatellitten. Ja, vi skal altså mødes i kommandocentralen. I vil affyre min solenergisatellit. Herligt. Jeg er på vej. Dr. Harding, en gruppe fjendtlige autobotter angriber bygningen. Fjendtlige autobotter? Hvad må de ud efter? Planerne over min satellit. Dr. Harding har planerne. Efter hende. Ødelæg! Ingen overgår os! Hej! Der kommer en mere! Vent! Skyd ikke! Vi kommer for at hjælpe. De der autobotter styres af bedragonerne. Optimus! Det kan ikke være dig! Optimus Prime! Stop det! Kan du ikke genkende mig? Prime! Det er Bumblebee! En af dine! Det her kan ikke være rigtigt! Prime!
dem! Der har været alt for mange forstyrrelser. Vi bliver nødt til at udsætte raketaffyringen. Det bliver der ikke tale om. Jeg overtager kontrollen fra nu af. Omprogrammer hovedcomputeren. Intet kan stoppe affyringen nu. Snart har jeg energi nok til at styre hele universet. De der klodsede autobotter fik ikke fat i planerne over solsatellitten. Betydningsløst. Om 2 jordiske timer er vi ombord på raketten på vej mod Cybertron. Og hemmeligheden om den evige energi vil være vores for altid. Med denne attitudeændrer kan vi afbryde personlighedsforstyrreren på en autobot. Og samtidig, så kan vi oplade ham med rene ioner. Nå, en slags venlighedstransplantation. Netop, Jazz. Men vi må afprøve den på en eller anden. Ja, jeg tror, vi har en frivillig derovre. Hold ham hen. Så prøver jeg. Først driver vi djævelen ud, og så oplader vi ham med godhed. Vi må håbe, han ikke rammer alt for godt. Du, Blue Streak! Her er man! Blue Streak! Du ligner dig selv igen, mand! Jazz! Det sidste, jeg kan huske, er, at Megatron beordrede os til at ødelægge militærets jetfly. Og han sendte Ratchet og Hound til Dr. Hardingers laboratorium efter nogle planer. Jetfly og planer? Vi må tale om det senere. Vi må fremstille flere attitudeændrere, og så redde resten af autobotterne. Hey du, Hound! Åh nej, en til. Hound, er du okay nu? Hvor er Ratchet? Planerne! Giv mig planerne! Nej! Jeg kan ikke blive ved med at se på det der. Lad være, Bumblebee! Hør nu her, Prime. Skal du ødelægge flyet, så må du ødelægge mig først. Som du vil, Autobot. Forbered til intetgørelse. Det er Skyfire. Spring! Så I det? Det er Skyfire. Han adlyder også Megatrons ordre. Med hans hurtighed kan vi måske stoppe bedraonerne, før de affyrer raketten. Men hvordan får vi en attitudeændrer derop? Han er mindst 1 kilometer oppe. De der attituderbotter er vel magnetiske, hva'? Selvfølgelig. Ja, hvis jeg affyrer den med min partikelstrålepistol og ikke sigter alt for dårligt. Du snakker for meget og skyder for lidt. En eller anden må påkalde hans opmærksomhed. Opmærksomhed skaffer. Opsendt. Kom så, jeg skal ramme. Lige hvad jeg havde brug for. Kan vi få et lift? Alle mand ombord og hold godt fast.
Du gør det ikke, Optimus Prime. Du vil vel ikke ødelægge mig? Prime, nej! Smil, drenge. Det her gør ikke ondt. Hvad er det, Prime gør? Han deler sig i sine 3 dele. Nej! Ram den havn, før den rammer os. Pas på! Attitudeændreren har kun ramt 2 af hans dele. Giv mig en attitudeændrer mere. Det er vores sidste chance. Hvis du ikke rammer, mister vi Prime. Jeg stopper ham. Bumblebee, kom tilbage! Optimus Prime, du er ikke ond. Jeg tror på dig. Du må kæmpe imod. Giv ikke op. Hjælp mig, Bumblebee. Hjælp mig. Hurtigt. Du klarede det, lille ven. Du reddede mig. Og det er altså Megatrons plan? Så hvis vi ikke stopper den raketaffyring, tager en Dr. Hardings solenergisatellit med sig til Cybertron. Og Prime, verden har brug for den energi, som satellitten kan give. Den skal op. Så er vores opgave enkel. Vi må se at komme til affyringsrampen, før det er for sent. Minus 30 sekunder, og vi kan ikke stoppe dem. Følg mig. Her er vores billet til Cybertron og herredømmet over galaksen. Hvis du løsner satellitten, så bringer I den ud i sin bane. Sæt i gang! Nej! Vi må stoppe raketten, så de ikke flyver til Cybertron. Men hvordan gør vi det, uden at ramme Optimus Prime og Ratchet? Så længe vi ikke er i det ydre rum, kan jeg godt få den til at svinge. Luk op, Skyfire. Jeg skal ud. Forsigtigt! Det første trin er højt! Men den her fart er det nu bedst at ligge lavt. Prøv at holde dem tilbage. Jeg er straks klar. Okay, bedragerbumser. Tid til disco. Musikalske svingninger. Det er gode gamle jazz. Radioaktivitet. Forlad raketten nu. Spring! Fedt at se jer igen. Tak, Jazz. Skyfire, flyv os op. Højt op. Og den her lille tingest var skyld i alle problemerne. Ja, nu er problemerne løst. Tak skal du have. Og specielt tak til dig, Bumblebee. Specielt ham?
Det var mig, der reddede satellitten og fandt på det der med at affyre attitudeændrere. Ja så. Hvem var det, der satte dem sammen, hvad? Du kan ikke se forskel på en mikrochips og en kartoffel. Jeg er hjernen her, når det gælder reparationer. Hvad jeg ikke kan klare, klarer ingen. Rolig nu. Der er altså en lille sag med 47 Air Force jetfly, som I ødelagde, da I arbejdede for Megatron. Så jeg håber, I begge kan trylle, når det drejer sig om jetfly. Ja, far. Vi får nok at se til de næste par uger. Så her er en nøgle, hvis du skulle tabe en skrue.